Spørger du 10 kystfiskere, så får du 10 forskellige pakker. Det her det er mine favoritter, som har givet mig rigtig, rigtig mange fisk gennem årene. Som I kan se, så har jeg sat mig over i avnafdelingen. Der findes 1 million forskellige typer indgrej. Og de fisker alle sammen godt på hver deres måde. Så jeg har ligesom prøvet at koge det ned til det, som jeg synes er nummer et. Det her det er mine, en palet af mine favoritter, som har givet mig rigtig, rigtig mange fisk gennem årene. Spørger du 10 kystfiskere, så får du 10 forskellige pakker. Det er der ingen tvivl om. Vi har alle sammen vores favoritter, og det er meget individuelt. Det, der ligesom er det vigtigste, det er, at man, som vi har sagt tidligere i tidligere programmer, det gælder om at kende sin navn. Det gælder om at vide, hvordan det går under forskellige forhold. Der er de lange tobis-typer. Pensil, tobis-efterligning. Har altid noget tobis i tasken. Den her, det er sådan en af mine guldklumper. Er salmovobleren her på 13 gram. Og den kom for et par år siden. Og så testede jeg den lidt ud. Og den har virkelig overrasket mange gange. Den har virkelig fanget fisk, den her. Vi kan diskutere, om den er køn, om den er designmæssigt flot lavet. Havren, de kan godt lide den. Det er det vigtigste. Og jeg elsker den. Jeg har lært den at kende den rigtig godt nu, og fisker godt med den. Så den står højt på prioritet, den her. Så er der gnomevobleren. En 14 grams, en lidt højtgående wobler. Den er sådan lidt flad på bugen her. Den har ikke de store, vilde udslag, men den er god til vinterfiskeri. Den kaster utrolig langt. Så har vi den lille salty wobbler her fra Gvestin. Den har jeg delt med også mange fisk på. Det er sådan meget højtgående wobbler til sådan noget lavvand, fjorde og også ude på den åbne kyst har den givet mig fisk. En gennemløbsblink, som jeg har været ude at teste nu her. Lawson Kriller hedder den. Den findes i super mange fede farver og har givet mig en god håndfuld fisk allerede, så den bliver en af mine favoritter, den her. Så har vi en klassiker der, snorbassen, som jo også er en af mine favoritter, absolut. Den virker bare, det er et gennemløbsblink. Den kan bare noget på nogle af de svære dage nogle gange, som ingen andre blink kan. Så har vi Bornholmerkølen, det er en kølblink, som man kalder det, fordi den har sådan en køl her. Den har jeg også bare fået mange fisk på. Den går også bare suverænt godt. Den vakler sådan på sådan en speciel måde. Så har jeg sådan en lille hissifarvet sag i kassen. Hvis havene er drilske nogle dage, så kan det meget tit og ofte hjælpe at sætte sådan noget der på. Med nogle kulører på, nogle hissifarvet. Men som I kan se, fisker jeg mig sådan rimelig neutral i farverne. Grønt, hvid, naturmæssigt. Og det er der også mange meninger om. Der er nogen, der fisker med knaldorange, der er nogen, der fisker med kun gul. Og så igen, det er individuelt. Det gælder om, det er, at man ved, hvad man fisker med, og hvordan man skal fiske det. Så har jeg sådan en lille spinner her, som jo mange vil nok vil sige, det er jo ikke til kysten. Det var nok heller ikke det, der var tanken bag den, da den blev opfundet. Men tit og ofte, når vi er på kysten, og vi går og fisker med det her, og vi har mange følgere efter, altså følgere, der følger med blinket helt ind til kysten, uden at ville tage. Det kommer man til at opleve mange gange som kystfisker. Hvis man er kvik på et hurtigt skift til sådan en lille spænder her, så er det rigtig, rigtig mange gange, at I går helt agurk på sådan en. Fordi det er noget helt andet. Den laver en utrolig stor trykbølge med det her blad her, der snurrer rundt. Så den har jeg samlet mange havre op på, sådan en spænder. Ha' altid sådan en i æsken. Det er et godt tip. Sørg for skarp krog på dem alle sammen, og så er det altså bare ud og køre på. Med den her pakke her, der er jeg dækket fuldstændig ind på kysten. Den føler jeg mig sikker på. Jeg har til de fleste forhold og de fleste kyststræk, om det er lavvandet, eller om det er højvandet, eller om det er fjord, eller om det er åben kyst, så er det her en palet, jeg vil tage på kysten med. Og den skal også helt sikkert nok give jer fisk, hvis I vælger at gå den her vej her. Men valget af kystavne er meget individuelt. Der skal man som sagt vælge sin egen blink. Så kommer man længst. Ingen tvivl om det. Men hvis man starter sådan her ud, så er det med garanti, man får fisk på sigt. Men det er jo sådan en rigtig karakteristisk efterårsfisk, den her. Men sindssygt flot er den.